Hej, det er så Mathias Grønne på dag 4 nu. Vi ser, at det hul, som de var ved at gøre i går, det er i konkurrenheimer. Og så der, hvor murstenene var i går, ja, der hvor de var ved at lægge, det hedder det. Er de så ved at fylde sand ind i nu. Og så står I stenene, og de er sand nu derovre. Men vi ses noget i bunden lige om lidt. Hej hej. Og noget, som jeg ikke lige lagde mærke til derop, det var, at de også har fået træ hernede nu. For crazy! Og de er ved at lægge nogle sten rundt omkring. I kan se, der ligger en op på en af de så nogle der. Og så sender derovre. Og fra i dag, der ændrer jeg også navnet til Viborgs nye parkour og trail park i Viborg. Det er jo også en trailpark, så selvfølgelig skal jeg også det. Nå, men jeg filmer derovre fra lige lidt. Hej. Og som sagt igen, kommer det fra nu af til at hedde Viborgs parkour og trailpark. Og som I kan se der, så kan man se, at stenen er begyndt at sprede over omkring, som jeg sagde lige før. Tungblokkene. Nye træ dernede. Og hullet, som bliver væk i går der, som de faktisk, det ser ud som om de er færdige med nu. Men vi ses i morgen til dag 5. Hej.